Hej, jeg hedder Kasper fra altildinfest.dk. I denne video vil jeg gerne vise, hvordan man laver denne lille, fine, lidt anderledes serviet. Den tager sig bedst ud som en stofserviet, men jeg laver den her i papir, fordi det er det, der de fleste har til rådighed. Denne serviet, der starter du med at folde den ud, først på den ene led, og så på den anden led, således. Nu tager du hjørnet herom, folder ned til det andet hjørne, gør kanten flad og drejer serviet, så den peger ned mod dig selv. Så tager du den højre hjørne, folder ned her, gør kanten flad her, det venstre hjørne, ligeledes det samme, sådan. Nu tager du kun overdelen af den nederste del her og folder op, sådan så du hernede i bunden kan se underdelen, og samme gør du i venstre side, således. Og nu folder du så underdelen med cirka 1 cm bredde hen over sig selv, således her. Og til sidst så folder du den lige en gang hen over overdelen. Nu drejer du servietten rundt, og så folder du den højre del hen over midten, og også den venstre del hen over den højre del, men du skal lige putte den ind i den højre del, og sørge for, at den kommer godt ned her. Så trækker du lidt ud af servietten, og så trækker du bare de 2 hjørner ned her. Og det her er en serviet, som bliver pænest, hvis du laver den med en større stofserviet. Den er lidt lille som papirserviet, men sådan kommer den til at se ud.